Vent lige lidt. Lige en Jack mere med mobiltelefonen ud i sø. Du skal fandme med kaste mobiltelefonen ud. Ordentligt se. Du kan kaste mobiltelefonen ud. Jack, ja. Lige en mere Jack med at gribe mobiltelefonen ud i sø. K.A. det gør du fandme med. Jack, K.A. det gør du fandme med. For helvede. Også. Skynd dig, kom ud efter dig. Skynd dig, svøm ud efter den. Du kan se en skid herude. Pipan, så kommer de mor med en helt bakke kanelkringle. Skal jeg lade være med det? Jack. Hvad fanden da? Jack med mobiltelefon. Jack med mobiltelefon fra KA. Det må den der. Sådan. Også. Jack. Rimelig Hvad fed. laver du? Rimelig fed, det jeg fandt på der. Fed psykopat. Det fandme en mand smid den der ud. Min far, han bliver trolig, når jeg har mobiltelefonen længere. Hvor fanden K.